han er lige ved at... Godt spillet af Carlos Moya. Der ser vi det her velkendte, men fantastisk spillet af Carlos Moya. Og selv ikke. Først er han helt ud af henten der, Moya, serven. Og så et lækkert til perfekt. En dejlig vinkel forhånd fra Nadal. Inside out. Duellerne trækker ud. God serve ud af banen, og den bliver holdt lige inde på banen. Overstrabasser. Og det er godt, at Nadal får presset Moya længe. Fantastisk slået kontra af Nadal, for ellers lagt et vidunderligt tryk med sin forhånd. Og kampens bedste duel, der ender med point til Carlos Moya. Intelligent spil. Starter i hvert fald godt for Moya. Der er han ikke uheldig, Carlos Moya. Godt spillet af Moya. Tung serve af Nadal. Super returnering af Carlos Moya. Det er ellers flot løbet af Moya, men her det er ellers godt spillet af Carlos Moya, men en exceptionel. Har haft problemer med de seneste 3 servepartier. Starter også godt, men nu er der det er dejligt spillet af Moya.
på pointet her også. Og kommer passerslaget så fra Nadal. Og så passerslag med baghånden. For ikke gjort nok ved den sidste at være 2 point. Nadal bare fra første sæt. Tør måske ikke at lægge den lige. Overlever i første omgang, Moya. Nej, Carlos Moya. Kæmpe mulighed. Smashet skal måske lade den ramme jorden. Ej, hvor det godt spillet af Carlos Moya. A5. Var det godt spillet af Carlos Moya. Får også lige en knyttet næve der fra for en forhånd han får. Ny vanvittig duel. Får ikke helt gjort nok ved den flugtning. Carlos Moya. Var det godt spillet, Carlos Moya.